Hej, jeg kommer fra Hirtals Boligcenter, og jeg får en hel masse penge for at lave jeres program. Så I må alle sammen se meget godt med. I dag skal vi lave en pejlemændsmad med ristet løg og remoulade på. Eller remoulade, hedder det jo så. Undskyld. Nå, okay. Vi starter med at tage en rugbrød og putte noget smør på. Ja, et ordentligt lag, som I kan se. Så putter vi noget hvad det hedder, spejlbønsmør, det er jo hjemmelavet. Lige for den nærmeste bager, kan vi se. Så godt med på. Ja, og så skal vi have noget remoulade. Ja, godt med det på. Det er jo sundt for årene. Der er både hvidløg og hvidkål i, så det er bare gode sager, du. Det er rigtig godt for nyhederne. Nå, men det kan så ikke lige komme noget ud. Jeg kan ikke komme noget ud, så. Ja, vi går videre. Ja, så forestil jer, der er rigtig godt lag på det. Nej, Mikkel, vi skal gøre det forfra. Ej, Adam. Jo,